En af os er nævnt. Du har ikke en dag med det? Jo. Har du det? Ja. Spændende. Du får jeg. Hvem er mest under tøflen i forholdet med Rune? Den har jeg ikke noget at sige til. Du sagde hurtigt K. Ja. Jeg vil gerne sige K. Nu er det så kun fordi, jeg kender ham ret godt. Jeg tænker lige hurtigt K. Men det er simpelthen fordi, vi hører sige det. Det er lige nogle vokser, hvor han skal ud og drikke. Det er der rigtig nogen, der er det også. Jeg ved ikke engang, hvem der har en... Amaline, de har sat nogle... Ja, kommer han for lov så meget. Man er jo nødt til at sige Sebastian Målmann. Altså, selvom han er single, så er han jo... Han flyver jo fandme direkte ind i et nyt forhold og går mod en døffel en gang til. Sepp Målmann kunne måske også godt være. Han flytter jo med en, med en mor. Det er jo svært, fordi at vi ikke sådan rigtig styr på, hvem der er kæreste og sådan noget, men sådan en som Thomas Lort, han stikker rigtig meget røv på sin lund. Det er jo far synd forhold. Det er far synd rigtig meget. Det er det virkelig. Jamen, jeg har hørt, at Kettes fru der får ham op tidligere om morgenen for at komme ud og lave noget. Det vil jeg altså ikke... Kette, kunne jeg godt bede på. Jeg hørte en historie om, at Kette han ville i byen en dag. Så snapper han lige en gang imellem, for ligesom at vise, at han er ovenpå, men jeg tror faktisk, det er fordi, han ikke er. Ja. Så konen ville ikke have det. Så Kette han så snedet sig ud, og sagt, så jeg spurgte ham, da jeg mødte ham. Kette, hvor er konen henne? Hun ved ikke, jeg er her, siger han. Men så har jeg også hørt rygter om, at Simon Nielsen han skulle være rimelig meget på det tøflen derhjemme også. En af mine gode kammerater, Simon, ham har jeg så simpelthen som topkandidat igen. Hvor stiller du dig selv i forhold til det? Overhovedet ikke tøflen. Nu har jeg været hjemme og besøgt ham og fruen et par gange, og hvis han siger det ene, og hun siger det andet, så bliver det som regel det andet. Kan jeg bruge det? Kan jeg bruge det der til noget? Det kan jeg ikke. Men jeg har så også hørt at i rygterne, at Morten K. Han er ikke god til at få sig fra. Nej. Ej, der er måske lige et par gange, hvor man taktisk får at vide, at man skal køre til træning om torsdagen, men sådan er det jo.